Det er fosser nede i mit soveværelse. Hallo! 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 Giv op med døren! Hvad laver I? Lås nu bare op, ikke? Ronny? Jeg lader mit hus om til et soppbassin. Ronny? Ronny? Hvor er du, Misser? Mis. Ronny? Mis. Hold nu kæft med den kat! Mis. Ronny? Hvor er du? Ronny? Viktor! Hej, skat. Har du savnet mig? Du har 2 timer til at forsvinde ud herfra. 2 timer! Er du med? Og vi to, vi er færdige med hinanden. Jeg håber, du har en god børneopsparing. For det her, det bliver en meget dyr affære!